I dag har min bedste veninde Lydia med. Og vi har været på Rostov, og hvis I ikke ved det, så ligger det i Roskilde, og det er et shoppingcenter. Og vi vil gerne lave et Rostov-haul. Ja, vi har købt så meget, men ja, det går nok. Det første, Lydia har købt, hvad er det? Det første, jeg købte, det var en glitter, tror jeg. Ja, glitter. Så købte jeg det her cover som en iPhone 4. Selvom jeg har 2 mobiler, lige nu har jeg den her med, ikke? Men og ligesom, du købte også det. Og så ligger det ved, og så er det mig. Jeg har også været glitter. Og der har jeg købt det samme cover, bare til min iPhone 5S. Så det her er lidt mindre. Ja, men ja. Og ja, jeg har lige min mobil her. Så det kostede 25 kroner. Ja. Og det næste, vi var inde i, det var Frozen Jul. Nej, det var Tia. Nej, det første, vi var inde i, det var faktisk det er lige yoghurt, men vi købte kun en Frozen yoghurt i Frozen yoghurt, og det kan vi ligesom ikke vise sig. Ja, det siger vi bare. Så var det I Love It. Ja, så var vi I Love It. Og jeg har bare lægget min i en anden pose, hvor vi fik ikke en pose der. Og vi købte sådan nogle her. Ja. Jeg købte en pink. Det er det med kirsebær. Ja. De er vildt gode. Ja. Det er sådan, så kommer der tyggegummi op der. Så vi har taget ret meget af dem, men de smager også helt vildt godt. Ja. Og det næste sted, vi var i, det var den VR. Ja. Hun havde sådan et kort, som hun jeg kan få gratis. Ja, og der købte jeg den her tandbørste, fordi jeg elsker One Direction, ikke? Og det gør hun også, men ja. Jeg købte den her for 50 kroner, hvor den kan synge her. Se. Imens man børster tænder. Luk. Ja. Og den ser bare sådan her ud. Men ja, og så købte jeg den her. Fordi jeg synes, den var så nuttet, og sådan, man kunne lege med den. Altså, den kiggede på en, og den hoppede og sådan noget. Ej, Lydia holdt op. Sorry. Ja. Så det næste, jeg købte, det var den her. Jeg synes, den var så nuttet. Prøv at se den. Prøv at se den, altså. Prøv at se den. Det ser den. Jo. Ja. Ja. Og så købte jeg, og så var vi i Føtex, og der købte jeg en cola, på når jeg var rigtig tørstig. Vi var også i Matas. Ja. Var vi det? Ja. Ja. I Matas købte hun ikke noget. Hun skulle ikke rigtig have købt en Eos. Fordi jeg lige købte en i går. Men så manglede hun 10 kroner, før hun havde råd. Så. Og så købte jeg den her Baby Lips. Baby Lips er meget billigere end Eos. Ja, Eos koster 80. Og den her, den kostede kun 28. Og den dufter af mintfus. Nu spildte jeg. Og var vi inde i mere? Det tror jeg ikke. Nope. Så. Nå, jeg vil glemme at sige priserne. Dine her kostede 5. Nej, det gør vi sammen. Ja, i I Love It, så kostede den her 15 kroner. 15 kroner. Ja, det kostede kun 25 fra glitter. 25 for glitter? Se. 25 fra glitter. Ja, jeg har taget mit apron, jeg skulle have det på min telefon. Fuck, ligesom. Nå, og så... den kostede 28, det har I hørt. Ja, 10 stille. Og så var i Fætter BR kostede den her hvad? 50. Og det gjorde den anden også. Og det gjorde den anden også, men jeg fik jo rabat, på når jeg havde den der boop. Ja, men... Skraldespanden. Ja. Nej, men jeg vil lige tage den her ud. Hvorfor har du lagt din iPad i din skraldespand, Gisem? Det ved jeg ikke. Gisem har lagt sin iPad i sin skraldespand. Nej, mit iPad cover. Okay. Har. Så ser vi det. Hvor er min I Love It pose? Det var det. Ja,
Husk at like, hvis I kan lide den her video. Og hvis der er nogle videoer, I gerne vil have med mig. Altså, det er jo også min bror, ikke? Men ja, så skal I bare skrive. Bare skriv et eller andet i kommentarer, hvis det er. Vi ses! Jeg elsker den her. Gå ind i I Love It. Det ligger i Roskilde Rostorv. Husk at like,